vi de fire bolden bragt ned med falske faldskærmsudspringere, og vi må så håbe, at den nu ellers har befundet sig oppe i luften længe nok, så vi får noget af det polerede fodboldspil, vi gerne vil se. Men her er Esbjerg, og John, det er jo egentlig imponerende, at Esbjerg har kunnet samle så mange tilskuere her i Faxe Kondi-divisionen. Der var 6.700 til den seneste hjemmekamp mod Fremad Amager. Det lover godt for, ja, Superligaen. Det bevidner jo om, at der er virkelig opbakning her i Esbjerg-området, og helt fortjent, at man rykker op, og så kan man så håbe på, at de kan bibeholde det, men en stor interesse for fodbolden her i Vestjylland. Ja, vi kan jo godt lige snakke lidt videre, fordi kampen er blevet udsat et par minutter på grund af den store tilstrømning. Esbjerg har spillet, jeg tror det er 22 kampe uden at tabe. Og det er faktisk sådan, hvis vi skal vende blikket lidt bagud til noget interessant statistik. Den seneste gang, de har tabt en divisionskamp, det var den 10. september. Det var netop til dagens modstander Vejle 2-1. Men jeg ved ikke rigtigt, om man ud fra det kan tro på en gentagelse. Nej, men altså, det er igen, vi er tilbage igen i det med, at man ikke vil forære noget væk. Altså, Esbjerg vil gerne have den statistik, der siger, at de har gået sæsonen igennem fra september til nu, ikke ubesejret, så... Okay, men vi har hjemmeholdet hold på skærmen her, og det er jo den stærke keeper nummer 16, Martin S. Jensen. Og S, det står egentlig for sejr, har jeg fået videre. Det er jo i hvert fald et godt mellemnavn at have som fodboldspiller. Og så har vi de fire bageste. Det er nummer 8, Kim Jensen. Det er nummer 2, Lars Jakobsen. Det er nummer 3, Christian Karlsson. Og så er det nummer 15, Jan Christiansen. Og det er nævnt fra højre mod venstre. Og på midtbanen, dem nåede vi ikke rigtig lige at få der, men det er da, vi får dem senere. Her har vi Vejles hold, og det er jo så med Bøje Haberkost i mål, og det er også i en 4-4-2-opstilling. Og Claus Eskildsen, nummer 6, var lidt tvivlsom op til kampen, men det lader til, at han er meldt klar efter grundig opvarmning. Og ja, så er det jo så Vejles hold, der står på skærmen der. Vi savner måske, eller mangler der i hvert fald, og savner også nummer 24, Mads Beierholm, der gik i stykker til klubbens træning i fredags. Men det er disse mennesker stort set der, at Kjeld Bordinggaard har kunnet stille op med her i den seneste tid. Og i hvert fald i de fem seneste kampe, der har Vejle fået 13 point, og det er jo noget, der spytter godt i bøssen. Ja, altså det sammenkogt med, at både Køge og Frem har sat vigtige point til, det gør jo, at vi sidder her i dag og kan forhåbentlig fejre en oprykning for Vejle, hvis de vinder. Ja. Og det er Vejle-spillerne, vi har på banen i øjeblikket, og jeg må lige sige, at hvis der i dag kommer tjuskede afleveringer eller afleveringer, der er upræcise, og her så vi lige Claus Eskildsen i øvrigt, så han er med, jamen så er det ikke banens skyld. Jeg har sjældent set så veltrimmet en brandsvær. Men det er altså Vejle inde på banens middag, nummer 2 i øjeblikket i Faxe Kondi-divisionen, og det vil de sikkert være tilfreds med at være også, når dommeren Claus Jakob Johansen fløjter af. Men her har vi så Esbjergs hold inde på banen, og samtidig er der flere tusinde blå-hvide balloner, der ryger op til vores herre. Måske for at sige tak for den fodbold, der blev bragt ned af faldskærmens udspringere for en 20 minutters tid siden. Jeg skal lige sige, at hos Esbjerg der er tre mand i karantæne. Det er nummer 6, Joachim Persson. Normalt nummer 6, så er det nummer 7, Henrik Jensen. Og så er det også nummer 18, Søren Pallesen, og det er tre forsvarsspillere. Her har vi den stærke målmand, Martin Sejer Jensen, der har stået fortrinligt i de kampe, vi har haft med at gøre. Og her har vi så spilopbyggeren, det er Michael Hansen, med en fortid i forskellige klubber, er både målfarlig og chanceskabende. Og han har lavet 14 mål, og her har vi så anføreren, der betyder utrolig meget for Esbjergs opbyggende spil og moral, Jes Torup. Tre store profiler på Esbjergs suveræne mandskab. Og vi har så de to mandskaber foran den store tribune præsenteret der. Claus Johansen, som sagt, er dommer, og på linjerne har han Anders Mosegaard og Jesper Overgaard. Og vi skal også lige have et par profiler fra Vejle, og det er også målmanden Bøje Haberkost. Blev vist ud i en tidligere kamp mod Køge, men har ellers stået særdeles stærkt. Og vi har Kasper Dalgas, der skifter fra Vejle til OB. Holdets topscorer med 17 mål, har lagt op til lige så mange ifølge vejlenserne. Så det er en betydningsfuld person, det er han også. Ham her, nummer 4, anføreren Kalle Fasius, fortid i OB og IKAST og indpisker på Vejles hold.
Men der skulle være lagt op til en kanonkamp mellem rækkens nummer 1 og nummer 2. Og hvis ellers vi kan blive fri for alt for mange nerver hos vejlenserne, så skulle det jo blive en teknisk fin fodboldkamp af høj karat. Og de to anfører, jamen det er jo så Jes Torup, Kalle Fasius, nu herude ved dommertrioen. Og vi har Viggo Jensen, Esbjergs succestræner, har gjort det kanon godt hos EFB. Og her står de lige og finder ud af, om det skal være plat eller krone. Jeg tror altså ikke, det er noget, de står aftalt derude, John, med hensyn til kampen. Nej, det er det ikke. Det kan jeg love dig. I hvert fald ikke lige der. Det, der også kan være Vejles fordel i sådan en kamp som det her, det er jo selvfølgelig, at en Joachim Persson har karantæne fra Esbjergs hold. Vi så lige her før kampen, han blev kåret som årets EFB, og det ligner jo om, at det er en spiller, som betyder utrolig meget for det hold. Og så gælder det naturligvis om for Vejle ikke at tabe hovedet i de første 20 minutter. Ja, altså sådan en kamp, hvor der står så meget på spil, der er det klart, at nogle af spillerne kan godt have lidt gummiben, fordi det er måske første gang, de står i sådan en situation, og er meget unge, de fleste af dem. Så det bliver spændende at se, hvordan de kommer i gang med kampen. Det er i hvert fald utrolig vigtigt, at de, hvis jeg skulle give et råd, spiller det sikre i de første 10 minutter kvarters tid, så ligesom kommer godt ind i kampen. Og ingen tvivl om, at de blå og hvide stribede fra Esbjerg over for eget publikum vil vise, at det er i orden, de rykker op. Og selvfølgelig er det det, men altså også vil slutte med en god kamp. Der er ikke nogen fodboldspillere, der taber med vilje. Og slet ikke på hjemmebane. Men altså her Esbjerg i angreb. Kampens første frispark begået af Christian Keller mod Jerry Lucena, nummer 21 hos Esbjerg, der så sent som sidste søndag scorede 3 mål, da Esbjerg vandt 3-2 hos Farum. Begge hold spiller en opstilling, der ligner 4-4-2. Og det betyder, at man skal have hjælp bagfra, ligesom for eksempel her. Kim Jensen gik med, men mistede bolden. Og vi har så igen her en måske lidt nervøs start hos de to mandskaber. Men John, 4-4-2, når det bliver spillet rigtigt og over for hinanden, så åbner det jo egentlig gode muligheder. Ja, absolut. Det, der er vigtigt, det er, at man i erobringsfasen spiller hurtigt frem af banen. Altså lige snart man erobrer bolden, forsøger at komme hurtigt frem, og det kan altså give nogle muligheder. Vi så det faktisk lige her. Desværre var det en fejlafvering for Jesper Mikkelsen, men der var muligheden for at komme med et hurtigt kontra. Jesper Olsen på Vejles højre kant i forsvaret. Og her Jan Søvnsen, der har været skadet, men er vel klar. Michael Hansen bygger op. Men i hvert fald kan vi høre stor, stor støtte fra de mange tilrejsende vejlensere, der lige pludselig øjner chancen for igen at komme i Danmarks bedste fodboldrække, hvor begge mandskaber jo rykkede ud fra sidste sommer. Men naturligvis også spænding på de andre stadionanlæg. Her en chance til Jes Torup, der var ved at komme igennem, tøver lidt, og vi får kampens første hjørnespark til Esbjerg i venstre side. Men naturligvis også spænding på de andre stadionanlæg på Østerbro Stadion, hvor B93 møder Køge, i Aarhus, hvor FC Aarhus møder Frem. Og det er jo især oprykningen, der er på spil der, men også i Aarhus med et blik vendt nedad til nedrykning. FC Aarhus kan klare det ved at vinde over Frem. Godt bokset væk af Bøjer Habekost. Og det er Lars Lauts i
venstre side, opererer normalt i højre. Og han gør det godt med sit løb ned mod baglinjen og sine indlæg. Og det, det gælder om for Vejle, det er noget af det der, altså komme ind i spillet og finde hinanden, så man får rytme i spillet, i stedet for for hurtigt at smide bolden væk. Og så er det jo, John, så ved vi, så opstår der disse tilfældige chancer, og det koster også flere kræfter. Ja, det er rigtigt. Kan de få lidt positionsspillet i gang på midten, og så bruge rummene ned bag ved Esbjergs forsvar til både Lasse Laut og Christian Keller kan komme i deres hurtige ryg. Så tror jeg, man har en mulighed. Jesper Olsen, højre side, forsøger med en lang bold. Til nummer 17, Tommy Knudsen. Forsøgte at finde Christian Keller, der spiller på midten på den centrale midtbane sammen med Kalle Fasius, og Keller var her stødt med frem, og det er naturligvis også noget af det, han skal. Godt kommet på tværs her af Jan Syngsen. Edi Alkark og Jes Thorup er de to folk, der ligger fremme hos esbjergenserne. Et farligt tandem. Her så vi lige Kjeld Bordinggaard slår lidt ud med armene. Det vil være en kolossal triumf for Kjeld Bordinggaard, hvis Vejle rykker op. Overtog mandskabet efter nedrykningen, da Paul Erik Andreasen blev løst fra sin kontrakt, men har gjort det aldeles fremragende. Og også i øvrigt, selvom Vejle ikke skulle rykke op. Langt indkast. Lars Jakobsen kaster. Christian Keller får skærmet godt af. Ja, lidt par farlige situationer her for Vejle, og egentlig selskab ved, at man laver nogle dumme fejl i forsvaret. Ja, Esbjerg er for godt et hold til at lave fejl. Ja, bestemt. Imod. Så, er jo det hold. Ja, det er tæt på, at han laver straf for Christian Keller. Og igen, Idi Alkark rykker i højre side. Angrebes godt af Claus Eskildsen. Esbjerg er det hold, der har scoret flest mål. Suverænt den der 77. Det er også det hold, der er gået færrest ind hos, nemlig 25. Så det er med al ønskelig tydelighed dokumenteret, at det er første divisions klart bedste mandskab. Og det var lige en lille aflevering der med indersiden. Kroppen ind over bolden, vist af Viggo Jensen. Og sådan skulle man ikke gøre. Simon Karkov, nummer 19, ligger helt ude på venstre side. Her var det H.H. Andreasen, der mistede bolden. Hvad kan Vejle få ud af det? Kalle Fasius. Jesper Mikkelsen, nummer 7, er ikke rigtig kommet ind i spillet endnu. Det er et alt for voldsomt sammenstød. Og dommer Claus Johansen skal nok passe på her i starten, at spillerne ikke forivrer sig. Ja, det behøver ikke være noget med noget overhøj, med noget ondskab, men altså, at de vil vise hele omverdenen og sig selv, at ja. De kæmper. Og det har vi set allerede her i starten, at Vejle de er meget ivrige, men det er lige før, det er for meget. Tag det stille og roligt og forsøg at spille bolden rundt. Det er også derfor, man mange gange i den slags kampe her ser det bedste spil i anden halvleg. Og der var Christian Keller, som vi i optakten så banke et mål ind mod Køge, der forsøgte sig langt udenfra, men der skal nok lidt mere til her at overlaste Martin S. Jensen, der er godt nede ved roden af stolpen og holder ved bolden. Frispark så det ud til fra Lars Lauts. Men lad os da endelig få nogle afslutninger. Det giver afvekslende spil. Ja, bestemt. Et par gode stykker her til Vejle. Det er de der fejl, de ikke må lave, hvor de mister den nede forsvaret. Ja, vi ser jo allerede her, at Esbjerg er et godt hold, der er i stand til at holde på bolden og spiller den godt rundt. Spillet små, 10 minutter, stadig 0-0. Lidt igen, Toppe, kom.
Og det var en melding gennem stadionspeakeren fra Østerbro Stadion i kampen B93. Køge, der har Køge efter 10 minutter fået udvist, var det Morten Overgaard? Ja, Morten Overgaard, ja. Og han spiller i centerforsvaret, det er ja. Køges nummer 8. Det er godt set helt heroverfra, at jeg kan se det, han har nummer 8. Godt spillet af Kasper Dalgas til Jesper Mikkelsen. Og der sker åbenbart noget hos B93 og Køge, for Tommy Olsen, Køges topscorer, har bragt Køge foran 1-0. Og det lægger jo ekstra pres unægteligt på Vejle-spillerne her i Esbjerg Idrætspark. Vejle helt fremme, og mulighed her. Men, og med hensyn til nedrykningen, jamen, der har Fremad Amager jo også kniven på struben oppe hos Skive, og det har de åbenbart godt kunnet lide, fordi Fremad Amager har bragt sig foran 1-0 hos Skive. Og hvis vi ser en chance her. Bøje Habakost stod godt ude, da Idi Halkart var ved at komme igennem. Det er rigtig godt kommet ud af Habakost. Han forudser faktisk situationen. Jesper Mikkelsen får et frispark. Ja, han stod helt ude i pladen der. Og stillingen i Skive fra Amager betyder, at FC Aarhus skal vinde. Og her har vi så Bøje Habakost helt fremme. For at blokere for Idi Alkarts scoringsforsøg. Og så der ved at opstå en lille misforståelse mellem Jan Sønsen og Bøje Habakost. Claus Eskildsen her. Højt oppe. Vejle-spillerne tøver. Ingenting, siger dommer. Og et godt hug fra Simon Karkov med en lige så fornem redning af Bøje Habakost efter en misforståelse i Vejles forsvar. Det er altså en fantastisk redning, vi ser her. Han er helt ude at hente den. Og igen viser det sig, at han er en vigtig mand for Vejle, der holder os hånd ind i kampen. Og det har han faktisk gjort mange gange her i de sidste 5-6 kampe, faktisk har han holdt. Han vejlede ind i kampen med nogle store redninger. Gode driblinger her af Simon Karkov. Der har den her hele tiden i bevægelse. God med sit venstre ben. Der kan han så finde ud af det højre. Også der. Og Jesper Olsen må give hjørnespark til Esbjerg. Godt Esbjerg-spil. Ja, man må give dem. De spiller altså flot. De slapper i hvert fald ikke af, sådan ser det ikke ud endnu. Der er god bevægelse i Esbjerg, ja, og de er gode til at få det åbnet.
chance her. Efter 13 minutter indlæg fra højre, og det var Idealkart, der pander bolden på stangen. Se her, Bøje Harperkost chanceløs, og er heldig i anden omgang, da den springer ind på Bøje Harperkost, at den så ikke hopper videre ind i målet der. Men i hvert fald her, hvor der er spillet et lille kvarter, er der ikke nogen, der kunne have gjort ret meget, hvis Esbjerg havde været foran med 1-0. Men det er de ikke, stillingen stadigvæk 0-0, men derimod har Frem i Amager scoret igen hos Skive og fører nu 2-0 i nedrykningsslaget, i hvert fald det nedrykningsslag, de selv deltager i. Skive har jo reddet sig. Ja, grim forstrækkelse her på Vejle. Nu ser vi lige Kasper om at diskutere lidt, og det er lidt dumt, fordi det skal man ikke bruge det på lige i den her kamp. Og det er dommer Claus Jakobsen, der over snakker lidt med Jan Christiansen, Esbjergs nummer 15, og Kasper Dalgas hos Vejle. Nej, det er bedre at bruge krudtet på at spille ordentlig fodbold, bruge energien der. Men i hvert fald her i det første kvarter et par store og gode Esbjerg chancer og også afslutninger, der helt klart indikerer, at der er ikke noget med, at Esbjerg med vilje spiller for, at Vejle kan komme ind i, skal vi sige, kampen og løse billet til Superligaen. Esbjerg står faktisk på det i øjeblikket. Fremlægning fra Lars Jakobsen. Godt spillet af Jan Sønsen. Kalle Fasius. Michael Hansen laver et frispark, der nok ikke vil være dømt ret mange steder. I hvert fald ikke i Bundesligaen og i Premier League, men det kan vi jo være ligeglade med det her. Det er den danske Faxe Kondi division. Idealkart ved at smutte igennem. Appellerer for hjørnespark. Igen Claus Johansen. Dommeren markerer målspark. Han er en farlig mand. Meget farlig i kraft af hans hurtighed, og det er også derfor, det er vigtigt, at de to midterforsvaret, Jan Sønsen og Claus Eskild, får snakket godt sammen, der er opbakken, for han er altså meget, meget hurtig. Og det var så Claus Eskildsen, som vi så her i slogangivelsen, der lige nøjagtigt noget at genere Alkart. Ja, så er det, vi skulle sige, at den skal op til helikopter og faldskærmsudspringerne igen. Christian Keller fornuftigt tilbage til Peter Graversen. Tommy Knudsen får ikke rigtig fat i den. Esbjergs forsvarsspillere er forstærket i luften. Fantastisk dejligt fodboldvejr her i Esbjerg. Ja, det er helt perfekt. Det kan ikke være bedre. Svag vind. Og fragtfuld bane. Ja, rammerne i orden. Nummer 1 mod nummer 2. Skade at have den spillet på jorden og nogle kombinationer i gang. Han smider for mange, Vejle smider simpelthen for mange bolde væk i øjeblikket. Det ser ud som om, de er lidt for bange for at gå med frem. Og det er for så vidt at grave sin egen grav, fordi så får de ikke fastholdt spillet. Ja, plus det, de jo selvfølgelig har fået en forskrækkelse ved, at Esbjerg har haft to kanon store chancer. Og det gør jo, at man bliver lidt mere forsigtig. Man ved jo godt selv dernede, hvor Vejle står på spil. Jo, det er vel også vigtigt i en kamp over 90 minutter, at Vejle i hvert fald, her har vi igen Viggo Jensen, dirigerer sine tropper, tykker lidt på situationen. Det er vel også vigtigt, at Vejle i hvert fald ikke kommer bagud her i første halvleg. Det har været tæt på, men altså at man kan gå til pausen og så tage bestik af anden halvleg. Ja, nemlig, og man kan så håbe, at for Vejles vedkommende lige har det held i hele kampen, de har haft de første kvarterer her. Et godt gennembrud af Vejles topscorer, Kasper Dalgas. Han kunne have spillet undervejs flere medspillere, men brugte dem som finter og kørte selv. Og her vil han så forsøge at loppe bolden over Esbjergs målmand.
Martin S. Jensen, men, og det gør han så også, men altså desværre for vejlenserne også over målet. Jo, meningen, den skulle have sejlet over i det fjerneste hjørne, er jeg helt sikker på. Det viser lidt om Kaspers kvaliteter. Han gør mange gange det uventede. Nogle gange lykkes det, andre gange gør det ikke. Kasper Dalgas, der har skrevet kontrakt med OB i Superligaen, og jo i hvert fald er sikker på at spille i vores bedste række fra næste sæson. Christian Keller til Jesper Olesen. Og igen en af disse lange fremlægninger, hvor forsvarerne har alle fordelene, skal gå imod den. Og når man så er stærk som Christa Karlsson i luften, jamen så er det jo faktisk en foræring at smide den op i panden på ham. Det er meget vigtigt, at Vejle forsøger at spille sig igennem, fordi i luftrummet har de intet at gøre mod de to centerforsvarer, Jesper hos Esbjerg. Så det er vigtigt, at man får bolden ned på græstæppet og forsøger at kombinere sig igennem, hvad jeg mener også Vejle godt kan. Ja, det er faktisk deres varme her. Godt tæmmet her, Lars Lav. Så skal han prøve at tage turen. Han er hurtig nok til det. For hun målspark ud af situationen. Ja, de to centerforsvarer, som John Tivbæk nævnte hos Esbjerg, det er jo nummer 2, Lars Jakobsen, og så nummer 3, Christian Karlsson. Og det er et par velvoksne drenge at have stående derinde her, Kjell Bonninggaard. Knudsen forsøger at godt komme ud af dribleturen i hvert fald, men Dalgas, Kasper Dalgas løb ind i offside-fælden. Det ligner sådan lidt af en stillingskrig i øjeblikket, synes jeg. Esbjerg startede stærkt og havde et par gode chancer, meget levende andre spil, men det som Vejle har haft held til at i hvert fald at bremse dem uden måske selv at komme decideret ind i kampen, men i hvert fald i øjeblikket så ser det helt lige ud, der hvor der er spillet 22 minutter. Stillingen er også 0-0, men Esbjerg har været tættest på med Idi Alkards glimrende hovedstød på stolpen efter 13 minutter. Torup hælder fornuftigt tilbage til Simon Karkov, til Jan Christiansen.
det er en lidt svær situation for Vejle at være i, fordi man ved godt, at man skal satse for at vinde. Men til gengæld har man fået en forskrækkelse her i det første kvarter af kampen. Det gør, at man måske ikke rigtig tør at satse endnu. Og der er det enig med dig, Tommy, at man prøver lige at kigge hinanden lidt an nu her, måske ind til halvleg. Se, kan man holde den der, jamen, så vil man nok prøve at satse den mere i anden halvleg. Ja, for der har man også alle sammen kunne give sit besyv med i pausen, selvom det selvfølgelig er Kjell Bordinggaard, der bestemmer, så har man, så kan man lige snakke lidt om sagerne. Det er lidt svært, når man løber dernede. Ja. Men her hvor der er spillet små 25 minutter i Esbjerg, og sandsynligvis også de andre steder, der kan vi da konstatere, at Køge i øjeblikket ligner et hold der i Superligaen. Og at FC Aarhus ligner et hold, der rykker ud sammen med Ølstykke og Birkerød, men som sagt, der er lang tid endnu, men det var sådan en lille situationsrapport. Lidt tjusket aflevering her fra Jesper Mikkelsen. Og det er det, Vejle frem for alt ikke må smide bolde væk, når man egentlig har dem under kontrol. Man skal prøve at lægge mærke til ved den her kamp, Tommy, eller med de to hold, det er jo, at Esbjerg spiller meget mere direkte. Vi kan se, at de slår dem op på de to angriber, som er gode til at komme op og hætte den ned eller holde på den. Der er Vejle knap så gode til, at de skal holde på bolden. Michael Hansen hoppet over, Simon Karkov sparkede. Frisparket, men Bøjer Haberkost fik fat i den. Jamen, det synes jeg, du har helt ret i, og det er også, altså, Esbjerg har også et par mand mere med i deres angreb, end Vejle har i sine. Ja, de spiller nok også lidt mere frigjort, og kan også gøre det, i og med, at de jo er rykket op og ikke har det store spil for i dag. Jeg synes, man godt, man kan se på Vejle spil, det virker lidt nervøst, og det, der står en oprykning på spil, er måske helt naturligt, at det virker sådan, men den, jeg tror, man, hvis man skal vinde den her kamp, så er man nødt til at prøve at smide noget af den nervøsitet over bord. Det er ligesom om, John, at det vil man først gøre i sidste kvarter. Ja, måske forståeligt nok. Det er altid svært at gøre det fra starten af kampen. Men så skal man da i hvert fald få en god start, og så holde det her. Jo, jeg tror, hvis Vejle får score, så tror jeg, at kampen vil vinde. Fordi så er det ligesom på Vejles præmis, og Esbjerg, det er ikke sikkert, at de vil satse på samme måde, som hvis det var Vejle, der kom bagud. Esbjerg kan stort set tage det her som en alvorlig testkamp, lige for at tjekke formen. Jeg synes, det er rart at se, at Esbjerg går til den, og det er jo naturligvis også i både Viggo Jensens ånd og også fair play og så videre, fordi der er andre klubber, der er afhængige af den kamp her, og der skal man selvfølgelig have fair play ind i billedet. Og det har man da så sandelig også. Godt stoppet ellers af Jair Lucena, men så afbrug der Vejle. Der er ikke meget plads at spille på derude, nej, men det gik. Kommer godt ud af det. Frispark til Jesper Mikkelsen, som ligger her. Højvæns for Tommy Knudsen, nummer 17, i et par desinger. Jeg træner Kjell Bordinggaard. Ja, der bliver gået til den. Der er ikke meget frygt i fodbold. Nej, men det skal der heller ikke være i sådan en kamp. John, det har lige været noget for dig også, ikke? Jo. Det er også lige sjovt at være med i sådan en kamp med det. Ja. Det kan også ske, at jeg vil løbe over i den anden side. Ja. Kalle Fasius. Der har de altså ikke meget at gøre deroppe. Den eneste chance for, at de virkelig kan gøre sig i luften, det er, hvis de kan komme ned til det, man kalder baglinjen, og så få den smækket den vej. Så kan de gå imod den, og så måske finde et frit rum. Ja, så slår den hårdt ind. Ja. Hårdt ind, det er mange gange også farligere. Hvis
spillet en lille halv time. Her i Esbjerg, stadig 0-0. Snævert Vejlespil på et lille område. Du har spillet længere ned mod baglinjen i den situation, eller mållinjen, som det jo egentlig hedder. Godt stoppet af Claus Eskildsen. Ja, ja, han er tilbage lidt lige langt. Der er også nogen, der synes, det er dobbelt så langt her. En flugter den forkerte vej af Peter Gravesen, bror til Thomas. Hvis man skal løbe det, så er det i hvert fald dobbelt. Indkast hos Esbjerg til Esbjerg, Lars Jakobsen, et af de lange, og den skal jo bare snittes videre. Og der er far på færd hver eneste gang, den bliver det. Godt spillet af Christian Keller til Lars Laut. Torben er god nok. Indkast til Esbjerg. Og igen en stor chance efter Jan Christiansens fornemme løb ved daglinjen. Jair Lucena med fremme, men han scorede tre forleden mod Farum, men denne gang gik den ikke. Vi har ham her. Træder bolden faktisk ved siden af Vejles mål. Frisbakken går ned i haserne på Jesper Mikkelsen, så han er ikke noget at sige til. Ja, Vejle vil simpelthen gerne det der, de kan, men de skal også ud af stedet med de der små afleveringer. Ja, og vi har jo set Esbjerg Færd, men altså ikke noget, de går godt til det. Til Jesper Mikkelsen. Godt kørt med her. Peter Mikkelsen, der mangler lige den sidste hurdle. Og 7-8 meter offside på ID Alkak. Og det er faktisk helt rigtigt, at vi kan se Viggo Jensen. Altså, vi er helt vilde dernede, fordi han mener, at ID Alkak selv skal se, at han løber ind i offside, og så bliver stående. Han løber faktisk alt for tidligt, og det er helt rigtigt set af Viggo. Det er lidt uerfarenhed af så unge spillere selvfølgelig, men ærgerligt. God mulighed for Esbjerg. Ja, for der er mange, hvad skal man sige, klassiske angrebsopbygninger, hvor man kan sige, at hvis man løber på det naturlige tidspunkt, så bliver man offside, og så ja. Må man altså vente lidt, ikke? Ja, specielt med hans hurtighed, jamen der kan han sagtens nå ind på noget, selvom han venter lidt. Ja. Igen her. Peter Gravesen, frisk spillet over til sin bakkollega Jesper Olesen. Stadigvæk overvægt i spillet til Esbjerg. Simon Karkov åbner til Jan Christiansen. Men der må vi så sige det samme som for Vejles vedkommende i den anden ende, at Bøje Haberkost er jo god til at komme op og udnytte sin højde. Det er også meget vigtigt, specielt når man ser Esbjergs Jes Torup, som er utrolig stærk i luften, at man får målmanden ud at deltage i spillet ude i strafrummet. Ja,
Ja, Stor bevæger sig meget op omkring Claus Eskildsen og Jan Sømsen, men han har ikke været så meget med i spillet i den her kamp. Der er han ligesom om Esbjerg, de deciderer at køre ude på fløjene. Jamen, altså Esbjerg har egentlig gjort det ganske, ganske glimrende af de første 33 minutter og første halvleg spille bolden rundt, og jeg synes, man kan se, at de er mere rustet til Superligaen, end Vejle er på nuværende tidspunkt. Og det har de altså også vist gennem hele sæsonen. Men som vi også i tidligere kampe har været inde på, så var der mange, der sidste år syntes, det var en fejl, de rykkede ud. For de gjorde det jo for så vidt udmærket, da de var i Superligaen. Yeah. Nu kan de så gå op og køre videre. Kasper Dalgas. En ren skuldertakling, siger dommer Claus Johansen. Og det ligner det der også. Der er Jes Thorup. Godt spillet. Og det er der, jeg mener, at der skal Vejle prøve at se, om de kommer hurtigt frem på banen. I kontra der, for eksempel. Christian Karlsson rytter op. Det man skal undgå, Kalle Fasius. Ja, det er helt sikkert. Altså, når man er stille og rolig også. Frispark, så må man jo sørge for at beholde bolden, ikke? Ja, og tage den tid, der man skal tage og finde den spiller, man vil spille. Det der, det var meget forhastet, og det viser sig også, at det bliver en fejlaflevering. Lidt ærgerligt. Han er en af dem, som man skal ligesom læne sig lidt op, nok lidt opad. Kalle Fasius med den store rutine. Det er rigtigt. Jes Thorup fik en chance, da Peter Graversen faldt. Men det var oppe i iskiosken. Ja, så altså lidt mere koldblodighed fra Jes Thorups side. Kunne han have lagt den ind over, eller rammer han den lidt bedre, jamen, så kunne det have været en meget, meget farlig situation. Det er for så vidt meget frisk sparket til den, fordi den har, han er jo helt fri, og den hopper godt i medløbet. Hvis man kan ramme den rigtigt med fristen, så kyle den over i modsat siden, så er det jo et flot mål. Det er jo de små ting, ikke? Om man rammer den rigtigt eller forkert. Ja. Frisk forsøger alligevel. Frisk bak, siger Claus Johansen. Mangler 10 minutter af første halvleg. Første halvleg, der har været i Esbjergs favør. Og det spændende, det bliver så nu, om Vejle er et lidt andet hold, når de kommer ud til anden halvleg, for nu er der altså kun 45 minutter igen. Ja, det er klart, Vejle skal gøre noget. Så jeg ved ikke, om man måske håber på at kan leve længere, man kommer i anden halvleg, håbe på lucky punch og få scoret. Det kunne godt være, det er det, man pynter på. Det er i hvert fald svært at satse på, men det er muligt, at det Kjeld og Frank, de satser lidt på. Jeg synes i hvert fald, man kan se, at Esbjerg her i første halvleg har været klart bedre. Fornuftigt spillet her, hvor Jan Sønksen går med frem. God finte af Jesper Mikkelsen. Den indover. Og det er så omtrent på linjen. Jeg tror, han flytter den halvanden meter længere ud. Det gør dommer Claus Johansen. Og samtidig med, at der er frispark her til Vejle, så har B93 på Østerbro Stadion fået udlignet Køges 1-0-føring, så der nu derovre står 1-1. Ja, og
det her Vejle er stærk, altså Kasper Dahlgaard, der har en fantastisk sparketeknik, jamen kan han lægge den ind der, så... Får så vidt udmærket sparke, der er et skru i bolden, men naturligvis en klassemålmand som Martin S. Jensen, han jager bare sine lapper op og griber den der. Men det Jesper Mikkelsen skældte ud for før, det var nok, han ville have haft et straffespark, men synes, det var i orden. Nej, jeg tror mere, han måske skældte ud over det ikke ved gul kort. Og så har han chancen der. Så er der en stor chance, det skal være der. Lars Laut, der er helt igen. Nej! En femte chance. Nej, det er ikke rigtigt. To gange. En fantastisk chance. Ej, ej, nok årets største til Lars Laut. Men Jan Christiansen når hjem for at redde. En fantastisk chance til Vejle her. 5-6 minutter før første halvleg er forbi. Får ikke sparket ordentligt med venstre ben. Det gør Lars Laut ikke. Lynhurtigt igen udenom Martin Jensen. Kigger op der. Og sparker man ikke nær så hårdt som han burde. Og den bliver reddet derinde på stregen. Og jeg så som ikke lige her, om det var Christian Karlsson, eller det var Jan Christiansen. Jeg tror, det var Jan Christiansen, der kom okay. Tilbage og redde der, ja. Ej, men det er da helt utroligt. Ja, det er ganske enkelt for dårligt. Når der står så meget på spil, så skal sådan en bold altså være inde. Og vi har situationen igen her. En udmærket finte udenom Martin S. Jensen. Og der skal der, han kan faktisk gå ind med den. I stedet for at sparke. Og han kan også finde et spark. Ja, det han kan gøre mange ting i stedet for det der. Ja, det, hvis det er oprykning, det her uha. En gigantisk chance oven i købet på et godt tidspunkt. Så vi jo ellers noget af det, i hvert fald du har efterlyst, John, med en knivskarp bold op gennem Esbjergs forsvar. Lige nok. Vi så det gennemspillet. En rigtig god bold. Åh, der var en stor chance igen. Men en rigtig god bold spillet ned i dybden, hvor Lasse Lau kommer løbende. Med hans hurtighed løber fra Esbjergs firebakkæde. Ja, netop der. Han kommer lidt bagfra. Han er i hvert fald ikke offside, og han kan, det er faktisk sådan, ligesom, når to biler i modsat retning passerer hinanden, ikke? Lige nøjagtigt. God første halvleg. Tempo og mange nej. Og i stedet for, så er det Idi Alkark her, 3 minutter før pausen, der bringer Esbjerg foran. Er det Alkark, eller er det direkte hjørnespark fra Jan Christiansen? Og jeg har på kost, støtter den i hvert fald ned. Lad os lige prøve at se her, hvem får fat i den. Jeg tror, det er Idi Alkark, der lige nøjagtigt snitter den. Og bringer Esbjerg på 1-0. Det er meget, meget flot hjørnespark. Og den ligger rigtig godt, og han kommer godt op i Alkark for at rette. Men lidt dårlig opdækning i Vejles forsvar, for det er jo ikke... Der ser vi den igen, ja. Det er ligesom... Han er lidt alene derinde, men får den godt snittet. Og... Man kan også sige, John, at han hætter den jo faktisk på i en højde, hvor der burde være dækket op. Ja, altså... Den er nede i skulderhøjde på almindelige mennesker, ikke? Det ved jeg ikke om. Jeg nåede ikke at se, om der var en på første stolpe, men det burde der i hvert fald have været, der kunne have taget den der. Men i hvert fald to meget, meget dyre minutter for Vejle, der kunne have bragt sig foran 1-0, og i stedet kom bagud 1-0. Og det er jo i hvert fald... psykologisk lidt af et knæk at gå ind til pausen på. Meget, meget. Uha. Der bliver en stor opgave for Kjeld Bordinggaard og ligesom at få hanket op i spillerne og få dem til at tro på, at i anden halvleg kan de komme tilbage. Det er noget af en forskrækkelse om Kluse at få her 3 minutter før halvleg. Man kunne for så vidt godt sige, hvis Vejle var kommet på 1-0, og det havde holdt pausen, så havde de været, så kunne de være mere end tilfredse med det. Ja. Der kan ikke indvendes ret meget imod spillets fordeling, chancer, vurdering osv., at Esbjerg fører 1-0. Nej, bestemt ikke. Ja, det er så for let at pille bolden fra Vejle-spillere i øjeblikket. Det der, det var Lars Laut, der brændte den store chance før. Det kan være, at han er knækket så meget, at han... måske skal blive inde i anden halvleg.
Han i hvert fald altså, nok tænker over det, chance han har haft, det er der ingen tvivl om. Altså ind i klubhuset. Kalifasius. Jeg tror, der kommer en advarsel til Kalifasius. Han er nede og sparket ud. Jeg skal prøve at se den her igen. Ja, og se det her for voldsomt. Jeg ser ikke lige det, Vejle har brug for nu. Nu er der altså virkelig brug for lidt godblodighed og lidt omtanke. Få tingene sat på plads igen og forsøge at komme ind i kampen. Ja, for sådan en fighter-type som Kalifasius, der skal jo ikke så meget til, før han kan få et gult kort mere jo. Nej, og man har brug for ham. Det er helt givet. Og så kunne man se det på den langsomme gengivelse, som vi så før, at det var faktisk en dum streg, den. En dum tackling. Men stadionuret kører på sidste minut. 1-0 til Esbjerg. På det mål i de Alkark scorede for halvandet minut siden, lige efter at Vejle har haft en gigantisk chance. Så et par minutter, der virkelig vil give stof til diskussion her i slutningen af første halvleg. Godt kommet af Jan Svendsen. Ja, de har det svært i Vejles forsvar. De er virkelig presset hele tiden, og specielt Jes Torp, der er i stand til at gå op og hætte boldene videre på de lange afleveringer. De er altså Vejle nogle store problemer dernede. Ja, det havde givet dejlig ro med en scoring til 1-0. Lad os have bøje. Kan du nå den? Det er som ind lige før, at der kunne dømmes et straffespark ved at gå i ryggen. Ja, han er oppe og hænge på ham i hvert fald. Ja, meget. Og så er det Vejle skal på igen, altså de der farlige indlægsbrug i hjørnespark. Dem skal de altså have fat i ved den forreste stang, når de ikke er højere end det der. Ja, han var der igen. Denne gang Jes Torup. Og så har dommer Claus Johansen ben om bolden, og han kan fløjte af efter de første 45 minutter. Stillingen 1-0 til Esbjerg. Målscoreren ham her, Didi Alkak, snittede et hjørnespark fra Jan Christiansen i mål. Og det er altså de nøgne kendsgerninger her, hvor vi er færdige med de første 45 minutter. Og vi har lige målet her fra venstre, hjørnespark, 2-3 minutter før. Første halvleg var færdig. Og John, det kan da ikke indvende så meget imod, trods alt, vel? Nej, jeg mener, det er lidt fortjent føring. Selvfølgelig kan vi se i bakspejlet, at når Vejle kom foran på den store chance, som Lars Laut havde, jamen så havde situationen måske været en helt anden. Men kendsgerning er, at Esbjerg fører 1-0 og egentlig helt fortjent. Okay, vi skal en tur ned til reporter i Søby til et lille interview. Ja, hernede på sidelinjen, der har jeg Vejles assisterende træner Frank Petersen. Frank, det var jo lige før, det hele kunne have vendt her de sidste 5 minutter med den store chance. Ja, det var noget af en klam dukkert, altså specielt fordi vi har den store chance lige før de scorer til 1-0, og sige lidt mere koldblodighed, så burde vi også komme i spidsen der. Så kan vi jo så sige, at det er lidt uheldigt, at de scorer på et af deres absolut styrker, og vi kender jo deres hjørnespark til Hudløsø, og så alligevel så får de lov at putte den ind i æsken. Jeg synes også, at det er, at dommerne må have en lidt flov smag i munden, når han kommer hjem og ser den situation, han giver hjørnespark på, for som vi ser det her fra sidelinjen, så er der klart frispark til vores spark, Jesper Olesen. Så det var et par hårde minutter for jer, men der er jo stadigvæk en anden halvleg at gå ud på. Hvad er den vigtigste opgave for dig og Kjeld Bordinggaard de næste par minutter ude i omklædningsrummet? Jo, det er altså ved, at vi formår at kunne holde lidt mere fast i den. Altså vi kan sige, at vi smidt mange bolde væk, og vi er blevet presset langt tilbage på banen, og vi skal lidt længere frem på banen, og så kunne spille lidt rundt, fordi vi er så også lidt usikre i deres bagerste rækker. Vi får se. Tak skal du have. Ja, det var. Tak.
Ja, og så er vi oppe i speakerboksen. Jeg har trænet en anden ting, er at få det til at lykkes i kampe. Det er altid dejligt at lykkes i kampe. Men forudsætningen er selvfølgelig, at man træner det. Så er chancen i hvert fald større. Vi har begge hold på banen. I øjeblikket, ja, vi har måske kun Esbjerg, det kan der være vej. Det er at få det ro i spillerne. Ikke alt for ivrige. Jeg skal ikke absolut op og satse det første kvarter på at gå udligne det. Men der er også en anden situation. Det er jo, at selvom Vejle taber her, jamen, så kan det jo egentlig godt være, at de rykker op alligevel. Lad os sige, at Køge taber i 93 og frem taber i FC Aarhus. Jamen, så er Vejle altså i Superligaen alligevel. Så de skal ikke absolut vinde her, kan man sige. Ja, hvis frem de spiller uafgjort, så har de 56 point, men en dårligere målscore end Vejle. Ja. Så Vejle skal tabe med en hel del her til Esbjerg. Og vi skal lige en tur ned til sidelinjen. I Søby står dernede igen. Jørgen Toft, der har været glæde i Esbjerg omklædningsrummet, kunne jeg tænke mig. Ja, det er da udmærket. Der er foran 1-0, ikke? Og vi har da også været spilstyrende, så vi skal så bare fortsætte den linje, og så måske ikke lade dem komme ind i kampen overhovedet, så skulle vi nok kunne redde den hjem. Ja, for vi så jo, Vejle fik en rigtig giftig chance lige inden I fik scoret. Ja, det var lidt synd for dem jo, men altså, den skal jo ind, og det var så også lidt af en, skal vi sige, den berømte hjerneblødning. Han får lige pludselig lov til at stå fuldstændig alene. Altså, det går jo ikke, så der skal vi spille lidt mere koncentreret. Det får vi at se. Vi vender op til vores kommentatorer. Ja, det kan man jo sige. Det var i hvert fald et par vigtige minutter der i slutningen af første halvleg. Og der står i øjeblikket, som vi har fået at vide, der står der altså uafgjort i de andre to kampe. FC Aarhus frem 0-0. B93 Køge 1-1. Og så altså stillingen her 1-0 til Esbjerg. Det betyder jo, at i øjeblikket der Køge i Superligaen, men et enkelt Vejlemål, det vil jo bringe dem derop, hvis ellers stillingen holder de andre steder. Men hvad nu, John? Hvad kan vi forvente? Vejle, går de ud sådan lige og stikker fingrene i jorden i 5-10 minutter, og så må der altså komme en offensiv. Så må de jo også til at vise, at de er gode nok til Superligaen. Ja, og det er selvfølgelig der, jeg sælger min tvivl, ikke? Fordi jeg tror på, at Vejle kan spille bedre, men de kampe, jeg har set her specielt i foråret, har egentlig ikke været specielt gode. Vejle har ikke spillet specielt godt, og den situation, de havner i, hvor de egentlig kan rykke op, jamen, jeg tror ikke på, at man lige pludselig kan lægge spil højere op, fordi man står i den situation. Ja, det er jo gældende for alle tre, der ligger under Esbjerg, altså Vejle, Køge og Frem. Vejle har jo trods alt fået 13 point i de sidste 5 kampe, hvor Frem kun har fået 4 og Køge har fået 7. Altså, det er jo en fantastisk, mangel på klasse. Jamen, jeg tror bestemt ikke, at Vejle er dårligere end hverken Frem eller Køge, så på den baggrund er det da OK, hvis Vejle rykker op. Men det er selvfølgelig også fremtiden, jeg tænker lidt på, og der har vi den så. Ja, selvfølgelig. Og det var Peter. Det var Kasper Dalgas. Nu er Kasper Dalgas vendt på Peter Gravesens oplæg. Fantastisk held for Vejle her efter. Der er 1 minut i anden halvleg. Vejle har fået udlignet til 1-1. Kasper Dalgas på pladsen. Hele for et mål. Helt klar her med en dejlig bred inderside. Og det er taget, scorer han sit 18. sæsonmål. Og det har jo ulækkeligt givet kampen nærmet. Og det bliver så spændende at se, om Vejle kan følge det op. Men de kan ikke starte på anden halvleg, og det var det bedste, der overhovedet kunne ske for Vejle. Det var, at de får scoret så hurtigt, og nu nu må vi så se, om man kan følge op. Jeg tror, at Esbjerg tog sig en ordentlig snorker dernede i forsvaret. Og det har jo i hvert fald givet liv på tilskuerpladserne nede i det rød-hvide hjørne, og det var også nede i den ende af banen, at der blev scoret. Men det må jo være en ønskesituation at have bragt sig i, når man ved, at de lige forinden inde i omklædningsrummet har givet hinanden håndslag på, at nu går vi altså ud og kæmper. Og ja, det er det bedste, der kan ske. Ingen tvivl om det. Det er helt utroligt vigtigt for selvtilliden at tro på, at man kan vinde den her kamp. Og nu skal vi se her et kontraangreb. Det er Jesper Mikkelsen, der kører, og der er en 3-4 vejlænser med. Den kan spilles der. Kasper Dalgas.
lidt sløse, men ja, hvis det er det, vi siger, går den ind, så er det mål. Ja, men altså han prøver egentlig det rigtige, men måske... Han ser, at Martinez står uden for målet, ikke? Og så vil han loppe den over ham. Lad os lige prøve at se her. Men den får for mig ligesom, den også fik på et tidspunkt i første halvleg. Men alene det, at majlenserne på den måde her kan udnytte kontraspillet og komme op, det vidner jo om, at de i hvert fald vil noget. Godt spillet af Jesper Mikkelsen lige før. Og så har vi fået en melding fra Skive, og det er Skive, der har reduceret til 1-2. Så måske der alligevel der kan komme lidt spænding om resultatet. I hvert fald uafgjort er jo ikke nok for Fremad Amager, der fører i øjeblikket 2-1. Men der sker åbenbart noget rundt omkring her i starten af anden halvleg. Men John, som træner, så må det jo også være svært nu her at tro, at spille på uafgjort. Det er jo ikke, altså det kan man jo kun gøre, hvis man er stensikker på, at B93 så kan spille uafgjort. Jeg mener heller ikke, at man skal, men jeg mener det, at man har fået det her mål, det har gjort, at jamen okay, man er tilbage i kampen, og man får lige pludselig noget selvtillid og tro på, at jamen, man kan altså godt score, og man kan også måske vinde den her kamp. Så jeg mener, det var et utrolig vigtigt mål, at det her, at vi fik allerede i starten af anden halvleg. Der er en af de kampe, der ikke betyder så meget. Randers Hvidovre, der står der 1-2. Ikke offside på Kasper Dalgas helt igennem. Der skal han faktisk falde, og det gør han også af straffespark til Vejle. Spillet 5 minutter af anden halvleg. Kasper Dalgas, Vejles farligste mand. Ja, må ikke også til Kasper selv, der skal sparke. Det er muligt, det er det. Lad os lige prøve at se her. Ja, man kan godt sige, at det er meget, meget tyndt straffespark. Men det er dømt, og det tæller. Ja, faktisk ikke. Det er meget, meget tvivlsomt. Den er i hvert fald dømt, og Kasper Dalgas er selv omme bag målet for at hente bolden. Var det Lars Jakobsen, der lavede straffesparket? Ja, det var det. Ja. Det var det, ja. Og her har vi så Lars Jakobsen her, nummer 2. Røster lidt på hovedet, men vi kunne ikke rigtig afgøre det. Lad os prøve at se Kasper Dalgas. Og han scorer. Vejle foran 2-1 på to chokmål i de første 5 minutter af anden halvleg. Martin S. Jensen går frem, og Kasper Dalgas stopper op. Og det er som end lige før, at Martin er ved at ude og få fat i bolden, men med en blød inderside over i det lange hjørne. 2-1 til Vejle, der nu har lidt at give væk af oven i købet. Offside. Dommeren lader spille fortsætte, det er helt i orden. Men det er sikkert en forvandling fra spil på stedet, som det var i første halvleg, og så til det direkte, hvor Kasper Dalgas 2 gange er kørt igennem over på venstre side. Og her er det så Lars Laut, der ikke når den bold. Men det må vi da sige, John, at de har fået et skud peber et eller andet sted. Jeg tør ikke sige, hvor. Ja, ind i pausen. Det er som at læse en drejebog, ikke? Altså lige det, vi i hvert fald som Vejle-tilskuere og tilhængere har håbet på, jamen det er faktisk det, der er sket her. Og det er ret fantastisk, vil jeg sige. Og jeg tror, der skal meget til, hvis Vejle de skal prøve det her væk. Det bør de i hvert fald ikke gøre i sådan en situation. 38 minutter igen. Det er nogle lange 38 minutter. Ja, det kan man sige. Jeg synes allerede, man kan se Vejle komme mere ind i kampen og spille op mere frisk og mere sikker og mere tro på sig selv. Og det er for så vidt det, vi efterlyste i første halvleg. Ja, for Vejle har tit, synes jeg, været sådan et spinkelt hold, der skulle have alt for meget medgang for at kunne klare det. Ja.
Nu er det som om, at de er vokset lidt her i starten af anden halvleg, men det er måske fordi, det er jo den eneste mulighed. Jamen der kan man jo se, hvordan fodbold lige pludselig kan vende, ikke fra at vi egentlig afskrevet dem lidt i første halvleg, fordi der mangler noget energi, der mangler noget sammenhæng i spillet. Jamen lige pludselig så vender de for et mål, og så får alle spillerne tro på det. Så første 10 minutter her, ja, anden halvleg i hvert fald tegnet meget, meget positivt for Vejle til udkommende. Det er i hvert fald muligvis en stilling, der på de andre stadionanlæg kan få oprykningskandidaterne til måske sådan lidt at opgive hævret. Ja, de har nok fået en chok over i 93 for fødselsmætter. Frispark til Esbjerg. Spilles langt i venstre side. Lars Jakobsen ind, og der bliver hættet. Men uden kraftig hovedstød. Og her har vi i hvert fald en Vejle for nummer 8, Lars Lav, der sikkert er jublende lykkelig over, at Vejle er kommet foran. Vi har udskiftning hos Esbjerg. Så det ud til i hvert fald, men vi venter lige lidt. Jeg kan se, det er Henrik Nielsen, manden, der scorede det andet mål i Køge. Eller udligningsmålet i Køge, der står dernede. Nummer 11, Henrik Nielsen. Nummer 13, Martin Jensen er klar. Og her er det så Bøje Habakovs, der er ude. Godt kastet til Jesper Mikkelsen. Der. Det var Peter Gravesen, der fik tændet før. Var lige ved at finde Lars Laut indenom, og det gør han her. Lars Laut, kan du så sparke? Ja, det er godt. Efter 10 minutter i anden halvleg er det Lars Laut, der gør det godt igen. Hans store chance fra første halvleg. Og lige pludselig 3-1. Ja, det er altså lidt utroligt det her. Det er Vejle. Det må jeg nok sige. Det er jo som forvandling. Jeg ved ikke, hvad Kjeld har gjort det i pausen, men altså held og måske lidt pep talk har gjort det, men det er da helt fantastisk, at man på 10 minutter scorer 3 mål med Esbjerg på hjemmebane. Det er divisionens stærkeste forsvar. Det virker som om, at de har tro på, at ham, den er sikker, den her, ikke? Og så slapper de fuldstændig af. Og Viggo Jensen tosser, og Martin S. Jensen skælder også ud. Og udskiftninger, Idi Alkart går ud. Kim Jensen er gået ud i nummer 8 og nummer 11. Eller nummer 8 og nummer 17 er det, og ind er kommet nummer 11, Henrik Nielsen, ham har vi der. Ja, det var der ikke mange, der havde troet på. Nej, ikke efter første halvleg i hvert fald. Men dejligt. Trods alt. Og jeg vil tro, Lars Laut, som vi lige så et billede af der, er Vejles lykkeligste mand lige i øjeblikket. En skarp konkurrence fra de andre. Jo, men altså, det er klart, at hvis chance er en brænde i første halvleg, den vil han tænke meget længe over, så en god oprejsning for ham at få scoret til 3-1 kan blive et meget, meget afgørende mål. Og som du selv sagde, hvis det var en brænde chance, der betød farvel til Superligaen, så... Det var næsten ikke til at være for så unge spillere. Jesper Olsen op i nakken på Henrik Nielsen. Korrekt og godt dømt af Claus Jakobsen. Frispark til Esbjerg. Det er Claus Johansen, dommeren hedder. Tommy Knudsen nede og hjælpe for at sparke væk. Skal længere væk, Jan Sømsen.
Det Vejle skal nu her, John, det er jo holdt den gående i et kvarter. Ja, nu skal de tage det stille og roligt. Nu skal de spille det, de kan spille. Spille bolden rundt. Fordi Esbjerg, de er jo lidt i panik nu. Hvad skal de gøre for at komme tilbage? Og de vil spille de lange bolde, det er ret overbevist om, at de forsøger at spille det i hvert fald. Og man kan se frustrationen, den er komplet. Det er indlæg, der bliver sparket bag af mål. Det er usædvanligt at se fra Simon Karkov. Lidt pussy i øvrigt med Kasper Dalgas, der her midt i foråret sagde, at han forlænger nok ikke med Vejle, fordi han ville stensikkert spille Superliga-fodbold næste sæson. Og da så Vejle spillede 0-0 mod B-913 i Odense for en 4-5 kampe siden, og vel der reelt sagde farvel til chancen, jamen par dage efter, der skrev Kasper Dalgas så kontrakt med Superliga-klubben OB for at være sikker på at spille i Superliga næste sæson. Nu har han selv med de to første mål været manden, der har lagt grunden til, at Vejle sandsynligvis spiller i Superliga næste år. Eller næste sæson. Det har man jo ikke kunne planlægge de ting. Eller, det kan man jo ikke. Det er jo kun den her sidste kamp, der har været mulighed for, at Vejle kom til at spille i Superliga. Men altså, sådan er tingene jo så mærkelige, og det er da heller ikke sikkert, at Kasper var blevet her, hvis når Vejle rykker op, for det er jo ikke givet. Men i hvert fald en forvandling, og man kan jo også se det her i deres boldomgang, som det hedder. Så Vejle er kommet meget mere med i kampen. Vi så i de første 45 minutter spiller bedre og mere sikre i deres pladsningsspil. Så det viser lidt om, hvad det her hold det kan blive til. Ja, så er der sagt meget om, at man skal ud og købe ind. John Doe selv spiller og så videre. Er du med i sådan et billede her så? Ja, men på et eller andet niveau er jeg. Jeg skal da alle indrømme, at... Du skulle måske sælge nogen. Ja, jeg har faktisk blevet kontaktet for, da man fandt ud af, at man ikke rykker op i... Eller troede, at man ikke rykker op i Superligaen, jamen så ville man måske gerne have med nogen af de lidt dyre spillere på holdet. Så det har været koblet lidt på. Og dem skulle du sælge? Forsøg i hvert fald, ja. Ja, ja. Godt spillet her af Lars Jacobsen. Den har bøje. Hvad skal der have? Men hvad? Nu skal du ud og købe nogle spillere. Jamen, det er jo svært. Det er en stressende situation også nu her, ikke? Fordi der er jo ikke noget tid til det. Nej, det er en svær situation for Vejle egentlig, men jeg mener, at den er absolut, absolut positiv. Og jamen, det værste, der kan ske, det er jo kun, at man rykker ned igen. Hvad kan det øge på? Og der sker noget på Skive Stadion. Skive har udlignet til 2-2 mod Fremad Amager, og det betyder, at Fremad Amager i øjeblikket har lagt billet ind på en nedrykkerplads. Og det er så her, vi har situationen med Kasper Dalgas. Situationen der, helt oppe i nakken på ham, ja. Lars Jacobsen, tror jeg, det er. Ja, han får knæ i ryggen. Okay. Men han har været til behandling, nu skal han udenfor, før han må komme ind igen. Ja, men i sådan en situation der trækker man den også lige lidt længere som spiller. Altså, man er foran 3-1 i en oprykning på spil, ja. Kan det godt være, at man bliver liggende lige lidt et par sekunder længere, end det har gjort. Derfor jeg lagde mærke til, at John han lå også på den side, så han kunne se op på måltavlen. Der står 3-1 til Vejle. Det var sikkert et dejligt syn for ham. Kjeld Bordengård, succestræner i Vejle. Det går det til et flot stykke arbejde, når man tænker på det materiale, han har haft i rådighed. Mange, mange unge spillere. At udvikle dem på mere eller mindre en gang er en stor opgave. Men der forestår ham en endnu større opgave næste år i Superligaen. Det er klart, for der er altså stor forskel på den bedste og næstbedste række. Men man ser jo også, at hold vokser med opgaven. FC Midtjylland har gjort det godt. Men de var jo også forberedt på det hele sæsonen, inden de rykkede op. Ja. Da de slog sig sammen derude, her er de kastet. Men det var alle skal nu her, det er at spille sikkert. Bolden skal bare køres rundt. Og først og fremmest holdes inden for det, man kalder egne rækker. Og kommer man i nærkampe, jamen, så gør det jo ikke noget, hvis det er sådan, at man kan få fremprovokeret et par frisparker og på den måde skabe ro i sine egne rækker. Korrekt dømt af Claus Johansen. Frispark begået af Tommy Knudsen. Nu nummer 17.
17 Vejle. Tommy Knudsen, der arbejder ihærdigt. Så er ihærdigt, at der dengang blev lavet frisparken. Michael Hansen, han har ikke lige fået det spille. Før der er 3 mod 3. Kasper Dalgas, der skal Mikkelsen have den der, det får han. Banker til den med det samme, og hjørnespark til Vejle, og det er jo helt fint, at man, når man er i angreb, også får det afsluttet, så man på den måde får organiseret sig. Ja, det er meget flot gennemspil angreb. Jeg ser alligevel Esbjerg her, at de kommer ikke med tilbage, de har ikke noget tilbageløb. Det beviser bare lidt om, at de har jo ikke så meget at spille for. Så jeg mener, det her det er en kamp, som Vejle absolut bør køre hjem. Michael Hansen helt nede, og redder de ham her til hjørnespark i højre side. Esbjerg gik meget til den og var spilstyrende i første halvleg, havde store chancer, kom foran, men det var ligesom da Vejle fik udlignet, og kort tid efter kom foran 2-1, at der slog de lidt op i banen og sagde, så kan det også være lige meget. Men indtil da... Ja, der var de klart bedst, det kan der ikke have tvivl om. Peter Graversen. Udmærket sparket, og det er vel det eneste, han bedst kan i den situation med sit venstre ben fra højre side. Han er ved at blive presset. Ja. Men altså, det er fantastisk at se, fordi forskellen fra første halvleg og til nu, hvis han har prøvet det der i første halvleg, de gange han gjorde det, der tabte han bolden. Her, han har fået selvtillid, de kører 3-1, det hele det kører, jamen så lige pludselig så lykkes de der driblinger. Og nu ser det ud som om, at de kan det hele. Ja, det er et helt forandret Vejlehold, det må vi sige. Ja. Claus Eskildsen, værdifuld mand i centerforsvaret, sammen med Jan Sømsen. Og denne gang var Kasper Dalgas ikke stukket af. Han var ellers med til et par gange i starten af anden halvleg at rive op i Esbjergs forsvar ved at rykke på de helt rigtige tidspunkter. Jes Thorup i kamp med Kalefasius. Simon Karkov. Fantastisk kulisse her i Esbjerg. 8.252 fik vi at vide før. Plus det løse, så der er små 9.000 mennesker. Solbeskinnet Esbjerg Idrætspark. Lækker grøntsvær medlevende publikum. Det er i hvert fald en dejlig måde for Vejle at rykke op på med så stor en opbakning for egne tilskuere på udebane. Ja, fordi vi nærmer os midten af anden halvleg, og det skal gå helt galt nu. Ja, det skal det. Jeg tror selv, den værste pessimist kan vel ikke tro på, at det kan gå galt. Men okay, vi har set, hvor hurtigt det kan vende, og hvis Esbjerg lige pludselig skruer op for tempo igen, jamen, så ved man aldrig. Det tror jeg så ikke, de gør, men lad os nu se. Ja, de har en stor fest herefter over i et telt. For alle sponsorer og underholdning med Finn Nørbygård. Ikke dårligt. Så det er måske det, de er begyndt at koncentrere sig lidt om. Nej, må det ikke, der kommer lidt ud fra Boris. Måske at der er... Den er radio. Ja, måske at Boris nærradio der, at den har en lykkeønsning. Der er måske sendt nogle telegrammer derude, det ved man ikke. Dalgas ligger helt fremme, resten af vejlenserne hjemme for at holde Esbjerg stangen her i det pres, de har sat ind her efter 23 minutter i anden halvleg. Christian Keller, han har kæmpet godt i dag og spillet godt og også sluppet godt af med bolden de fleste gange. Vejles nummer 15. Og her har vi Peter Graversen, han sender Kasper Dalgas afsted. Hoha! Martin Jensen, ja, kom du ind, hvor du kender græsset, ind i feltet. Ja, der var han lige lidt på skovtur, blev lige pludselig usikker. Ja,
Martin Sejer Jensen, det kan godt ske, han stryger efternavnet i dag, eller mellemnavnet. Ja. Så dommeren kunne se, at den blev hængende på stregen der. Han er ved at glide ud med den ellers. Ja, han holder den inde. Christian Keller. Lidt for hård aflevering til Lars Lauts. Man mærker tydeligt og ser tydeligt, at vejlenserne har lyst til at løbe for hinanden nu her. Jeg ser også, at de har stillet lidt om, ikke? Altså, de spiller faktisk kun med Kasper helt fremme. Spiller op med 5 på midten i stedet for. Ja, og i en meget fleksibel opstilling. Ja, og det betyder jo, at netop Lasse Laut og Christian Keller kan komme i de lange løb fra midtbanen. Henrik Nielsen, frispark mod Jesper Olesen. Simon Karkov, nummer 19. God bevægelig spiller hos Esbjerg. Fantastisk, hvad han kan udrette med sit venstre ben. Vippet her til Keller. Og hvis han lige har fået den med, så har han haft frit løb i venstre side. Som vi har set tidligere. Kasper Dalgas og Peter Gravesen få. Og målspark siger dommer Claus Johansen. Jeg synes, det ligner et frispark begået imod Henrik Nielsen af Jan Sønsen. Lad os lige se det der. Kunne man som en godt have den frispark for den der. Vi ser her, hvor Vejle fører 3-1. Så har vi ikke sagt så meget, men jeg mener nu ikke, der er frispark. Okay. Det gør dommeren heller ikke, og han er jo øverste myndighed. Michael Hansen. Karkov. Genskiftet her. Nummer 13, Martin Jensen. I venstre forsvarsside, frisk til at gå med frem. Christian Carlsen, Lars Jakobsen, men John, et spændende hold, Esbjerg, skal vi lige vende tilbage til dem. Jeg synes, det er flot, hvad de har præsteret, og der er altså mange gode og interessante spillere på det mandskab. Nu har de lavet altså nogle fejl her i anden halvleg, men ellers, ja. Så synes jeg, at de gange, jeg har set dem, at de har imponeret, måske ikke så meget ved sprudlende spil, men simpelthen med stabilitet, ja. Og ved, at de ikke laver ret mange fejl. Det er selvfølgelig også det, der er vigtigt i Superligaen, det er, at man har en vis stabilitet, man har en vis base, og jeg synes også, man kan fornemme, at det har Esbjerg. De har stået meget stærkt, måske ikke lige her i 25 minutter af anden halvleg, men ellers så har de jo, det har virket som et meget homogent hold. Og Vejle foretager en udskiftning. Det er nummer 16, Nikolaj Jørgensen, der går ind. Og ud er gået nummer 17, Tommy Knudsen, efter en stor arbejdsindsats. Og vi har indskiftet Nikolaj Jørgensen i nærkamp her. Nummer 20 hos Esbjerg så vi lige før, han er til hjælp herude. H.H. Christiansen spiller på ungdomslandsholdet. Men her er det nummer 16, eller nummer
13, Martin Jensen. Nummer 16 her også Martin Jensen, der står inde mellem stængerne. Spiller som Vejles nummer 7, Jesper Mikkelsen, har fået meget mere gang i sit pasningsspil og afleveringer. Han har ikke haft mange dårlige afleveringer her i anden halvleg. Knep lidt mere i første. De har alle sammen gjort det utroligt flot her i anden halvleg. Og jeg synes, at Vejle, man kan fornemme, at de egentlig sidder på kampen. Altså Esbjerg har meget svært ved at komme frem til chancer og gennemspille angreb i det hele taget. Så jeg synes, Vejle har virkelig fået rettet op på de fejl, de lavede i første halvleg. Og det er klart, at... Det er helt forkert. Den kommer fra en modspiller, Lars Jakobsen. Spiller den tilbage. Eller rammer den i hvert fald, og vil måske lægge tilbage, det ved jeg ikke, men han kikser den, og han spiller Kasper Dalgas totalt fri, og igen et eksempel på, at linjevogterne indimellem går og småsover lidt ud på linjerne. Ja, og det er ikke kun linjevogter i den her situation, efter min mening. Prøv at se her. Det er altså en Esbjerg-spiller, der rammer den. Der har vi Lars Jakobsen, der spiller Kasper Dalgas helt fri. Og så dømmes der offside, og det er naturligvis også noget, dommeren skal se. Claus Johansen. Ja, lige nok. Han skal lade spillet fortsætte. Jeg kan ikke se, om Kasper Dalgas er offside i den situation, hvor der bliver hættet frem af banen. Men i hvert fald helt forkert. Tilsyneladende forkert offside. Meget forkert. Og der har vi jo så igen et eksempel, hvis der for eksempel havde stået 0-0 i 1 eller sådan noget, ikke? Offside, det synes jeg altså stadigvæk, det er også når man ser international fodbold, der er altså for mange fejl. Ja, det er ved at blive et stort problem, også fordi spillet går så stærkt, det er svært for linjevogter og dommer at følge med i det hele. De skal være utrolig opmærksom, og jamen, det er ikke misundelsesværdigt, det er et job, de har altid. Nogle gange kan det være meget svært, når de løber i hver sin retning, men den her, den var da så nem, at den skulle man kunne se. Michael Hansen har den her. H.H. Christiansen. Og den har lange bøje på 1,94. Og vi kan så lige sige, at i Aarhus, der er FC Aarhus kommet foran 1-0. Og det er her, hvor indskiftet Nikolaj Jørgensen er ved at komme igennem, men bremses ulovligt, og det betyder et gult kort. Vi kan sige, at FC Aarhus er kommet foran 1-0 mod Frank. Og det var jo i hvert fald den sidste spinkle chance Frem havde, og samtidig er det jo så FC Aarhus, der redder sig. Men her frispark mod indskiftet Nikolaj Jørgensen, og gul kort til H.H. Andreasen, som han kaldes, eller bare når vi har travlt H.H. Hans Henrik Andreasen, Esbjergs nummer 20. Og ja, Kasper Dalgas, spark du bare på mål. Eller bliver det Peter Gravesen? Det bliver Kasper Dalgas. Og en kanon hugger op i trekant sammenføjningen. Fantastisk flot frispark fra 35 meter. Kasper Dalgas, der virkelig i dag har gjort sin skyldighed, i hvert fald i anden halvleg. Ja, det er et fantastisk flot frispark, han får sendt afsted der. Det ligner om en meget, meget stor sparketeknik. Ja, fordi den måde, han går til bolden på, der kan man se, han sigter jo deroppe. Ja, det gør han. Og der skal altså ikke arbejde til, før den går ind. Det er marginalerne, som vi siger. Hører godt for vejlenserne i øjeblikket. Christian Keller. Nikolaj Jørgensen og så Dalgas igen. Og Peter Gravesen finder hinanden fint. Får lov at køre bolden rundt. Ja, de spiller meget, meget flot nu. Og vi må så også indrømme, at Esbjerg, hvis det havde været cykelløb, så kunne vi sige, at de er slået op i banen. Ja. Nede i svinget. De er ved festen bagefter, tror jeg allerede. Ligesom i seksdagsløb, når man giver omgangen fra sig. Men jeg ved da ikke, om vi kan kalde frisparket fra Kasper Dalgas frem igen på et eller andet tidspunkt. Fordi det var jo i hvert fald et flot håb, han havde fra de der 30-35 meter. Jesper Olsen har vi her, der skal ud. Vejles nummer 23 har gjort det godt i højre side, og ind kommer nummer 2. Kent Scholz, der kan spille både i forsvarets højre side, hvad han jo går ind og gør nu, men også inde i centerforsvaret. Kent Scholz, som jeg har hørt noget om, stopper sin karriere. Han stopper karrieren, ja, uanset om det bliver oprykning eller ej.
Ja, men så er det jo helt fint, at han lige kan få lov at få et par fødder med ind på græstæppet. Og kan slutte karrieren med at være med til at spille sit hold op i Danmarks bedste fodboldrække. Ja, plus det, at han rent faktisk er fra Esbjerg, så ja, det er han er da tilfreds med at, ja, at stoppe her. Han stopper på hjemmebane. Ja. Martin Jensen. Godt arbejde af Jesper Mikkelsen. Mangler et lille kvarter. Vejle med halvandet ben i Superligaen. Christian Karlsson forsøger langt frem, men Bøje står som regel derude og spiller sådan en ekstra sviber. Og det har han jo haft. Det skal han også, ikke? Jo, ja. Jeg synes, jeg gjorde det rigtig godt. Men man kan også sige, John, at den opstilling Vejle har med Claus Eskildsen og Jan Sønsen ind på midten, gør jo også, at det er vigtigt, man, ja, man vil tvinge modstanderne mange gange til at køre med lange bolde forbi dem, og så skal han jo stå der, ikke? Det er rigtigt. Så jeg kan sige, at det er underligt med situationen, hvor Habe Gust er jo, at man egentlig har sagt til, at man ikke kunne forlænge hans kontrakt. Og han har så bebudt, at han vil forsøge at finde noget andet, og det kan godt give Vejle et problem jo efter oprykningen, at lige pludselig kan man stå uden målmand. Så det er ikke så godt. Det er ikke ret smart, det er det ikke, men må det ikke, at man ligesom prøver at fortælle med de spillere, som man egentlig havde sagt, der ikke kunne blive en kontrakt til, og man ikke prøver at revidere det. Ja, ja. I hvert fald skal man have 11 gode markspillere, hvis man spiller uden målmand. Men bortset fra det, det faktisk været rigtig, ja, gode. Ja. Men situationen er jo lige vendt en halv omgang, ja, på hovedet nu, ikke? Jo, det er det. Det man har jo ikke kunne planlægge noget, fordi man ikke har vidst, at man rykker op. Så efter den der kamp, jamen, der er der selvfølgelig nogen i klubben, der er for meget travlt. Det tror jeg, at man gør med glæde. Det er jo meget, meget glædeligt, men man rykker op. Der findes også noget af det her positive problemer. Ja. Og det må det jo være, det her, trods alt. Men jeg må da indrømme, at jeg er meget overrasket over, at Vejle rykker op, for jeg har set dem nogle gange, og jeg synes også, de har været lidt for spinkle, men de har altså spillet godt her i anden halvleg. Og også har fået lov at spille godt, hvis man kan sige det sådan, og udløbet de første 5 minutter, og så kørte det bare, ikke? Ja, jeg er helt enig med dig, Tommy. Altså, det har været meget, meget spinkelt og meget svingende præstationer, vi har set fra Vejle i år, men jeg mener, at det kunne lige så godt blive dem, som blev blive en anden, og glædeligt for os, som røde, ikke, at det bliver Vejle, og så må vi se, hvad de kan klare næste år. Jeg tror som ikke, at de går helt ned, som vi har set Sønderjylland gøre det. Jeg tror faktisk godt, at Vejle kan gå ind og overraske lidt. Og her er det så Kasper Dalgas, der bliver taget ud af kampen. Vejles, om ikke matchvinder, så i hvert fald grundlægger med de to første mål her i anden halvleg. Udligningen til 1 efter et par minutter, og så senere til 2-1 på straffespark. Og ind i stedet for ham er kommet nummer 12, Kenneth Knudsen. Esbjerg har også skiftet ud. Simon Karkov er taget ud, nummer 19, og ind er kommet Brian Fakador, nummer 14. Så vi har sådan lidt gennemtræk på de to mandskaber i øjeblikket her, hvor vi er gået ind i de sidste 10 minutter. Så stærk i luften, Claus Eskildsen. Det er ikke bare, han hætter. Han hætter fantastisk hårdt og rent, når han hænger derop. Ja, det gør han. Altså, både Jan Sønsen og Eskildsen er utrolig stærke i hovedspil. Altså, de matcher jo egentlig meget godt Esbjergs midterforsvar med Jakobsen og Karlsson. Ja, det er faktisk sådan et parallelt duo. Ja, det er det faktisk. Jeg synes, at der var måske er lidt bedre, fordi de også, jeg synes egentlig, Jan Sønsen er også meget god med bolden på fødderne. Jeg mener, at både Jan Jakobsen og Carlsen måske er knap så dygtige. Kører den stille og roligt rundt her. Ken Scholz til Fasius, og her Christian Keller. Jan Christiansen indover. Fyrtårne derinde. Han minder mig i uhyggelig grad om Kent Nielsen. Ja. Jan Sønsen. Ja. Og når jeg siger i uhyggelig grad, så er det altså positivt ment. Ja. Han er meget, meget stærk i luftspillet. Det var store Nielsen også der, kan vi huske. Ikke mindst, jo, da I blev europamester, ikke? Jo, det var han meget stærk.
Kent skal til at træne Horsens. Ja, det skal han. Ja. Det er jo helt fint, at I kan bevare, hvad skal vi sige, forbindelsen til fodbold. Lars Lauts får sparket væk. Og nummer 12 hos Vejle indskiftede Kenneth Knudsen presser Martin Jensen, og Vejle får indkast. Og det er jo 7-8 afslapningsminutter, vi er inde i her. Og vi har Viggo Jensen, står og hygger sig lidt op af. Står og hygger sig lidt op af sit hus dernede. Jeg skulle lige høre, hvad stadionspeakeren sagde, men det var vist ikke noget, der havde med det her at gøre. Jes Torup, fortræffelig boldspiller. Nummer 14 på venstre fløj, hvor Jan Fakanur. Og så bliver den pandet væk igen. Ja, det der bliver annonceret i øjeblikket, det er jo, at Esbjerg som vinder af Faxe Kondi divisionen bagefter skal have pokal. Præmieoverrækkelsen har vi. Kom så Bøje, den skal du nu have fat i. Ja, det var lidt, der var en lidt slå i den tøvende, der. Ja. Ja, men der var også to forsvarsspillere, så jeg var nok lidt i tvivl om, om man skulle ud. Men det var, jeg tror det godt, han gjorde det indtil stedet. Lars Jakobsen tager Jan Christiansen med. Og som de måske hørte ud gennem skærmen, så sker der ting og sager på Skive Stadion. Sidste gang vi var igen dertil, der stod der 2-2. Så har Skive bragt sig på 3-2, og Fremad Amager har fået udligne til 3-3, og de har med Sanden også bragt sig foran 4-3. Men i Aarhus, der står der jo i kampen Aarhus frem 1-0 til FC Aarhus på et mål, som Tommy Beckmann har scoret, så det betyder, at det er skønne spildte kræfter for Fremad Amager, der i øjeblikket har lagt billet ind på den tredje nedrykkerplads sammen med Ølstykke og Birkerød. Her på Esbjerg. Det ser lidt ud som om, at Esbjerg de er gået på sommerferie. Der er ikke meget tilbage i dem, og der er både Vejle og Rødt. Det er bare på de sidste fløjt nu. Selvom der er 4 minutter igen. Ja, men vi fik da i hvert fald et medrivende kvarter efter en særdeles spændende og god første halvleg, hvor Esbjerg gav Vejle mere end nok at se til og også bragte sig foran 1-0, men så var det som om, at pausen den ødelagde mere hos Esbjerg, end den gjorde hos Vejle. Og efter et kvarter, jamen der var Vejle og så kommet foran 3-1. Og siden den tid, der har jeg en indtryk af, at Vejle de er selvfølgelig glade for det der, de får det til at køre rundt, men Esbjerg, de går lidt for meget og hygger sig, ikke? Det er rigtigt, ja. Men her frispark, eller offside, er der vinket. Det lignede frispark begået af Jan Sønsen mod Henrik Nielsen, men samtidig var flaget oppe hos linjevogter Jesper Overgaard, og ja, der er ingen tvivl om, at Jens Høgsen har lavet frispark. Han er heldig med, at linjevogteren har fladet op før, ja. Så at der bliver det offside. Og det var i hvert fald rigtigt modsat herude, hvor Anders Mosegaard havde fladet oppe, da Lars Jakobsen lagde den tilbage. Ja, så er der skåret. Og et kanonflot mål af indskiftede Nikolaj Jørgensen. Opfatter hurtigt, at der er løs opdækning i Esbjergs forsvar. Og banker til bolden med løber inden Martin S. Jensen får blinket med øjnene, vi har ham her. Der har han sparket og flugtet bolden over ham, og 4-1 til Vejle. Et kanonmål med venstre ben. Ja, det er flot lavet.
Okay, han nåede at blinke lidt, for han hænger der i luften, men han kan ikke gøre noget, for han stod 7-8 meter uden for sit mål. Men igen et dårligt forsvarsspil af Esbjerg, synes jeg, men de hænger sammen med, at de er gået på sommerferie. Og her er det så Henrik Nielsen, der får reduceret til 2-4. Ja, han var så ikke gået på sommerferie endnu. Nej, ikke helt. Men en særdeles underholdende og effektfuld afslutning her i Esbjerg Idrætspark med et par kanonmål. I de sidste minutter, Henrik Nielsen banker den op i nettaget. Minuttet efter, at Kenneth... Nikolaj Jørgensen var det. Det var Nikolaj Jørgensen, ja. Der gjorde det i den modsatte ende. Det er glædeligt, at også Nikolaj får lov at score i sådan en kamp, fordi han har haft en problematisk sæson okay. med mange skader og været ude i lang tid, så dejligt at se, at han ligner at komme tilbage. Han ligner jo en god fysisk spiller. Meget fysisk og lynhurtig på venstre kant. God krop ja. til nærkampe og til at rykke igen. Godt spark med venstre. Ja, det så vi lige her. Så er det Lars Laut. Spillet, sådan. Jesper Mikkelsen, og der er udvendigt. Han er helt klar derovre. Det bliver lidt for meget cirkus, det der. Men der var Nikolaj Jørgensen ellers. Ja, han var fri derovre, ikke? Det er så kører Peter Gravesen. Ja, det er godt gået. Som han gjorde ved Vejles første mål her i anden halvleg. Denne gang bliver han stoppet af Lars Jakobsen, og oven i købet relabateret. Men vi kører i øjeblikket på overtid, og der er jo så... Jeg må sige, der er en kødrand nede ved Vejles bænk. Der er 20 fotografer nede foran Kjeld Bordinggaard. Jeg ved ikke, om vi lige kunne få et billede dernede og kigge på, hvordan fotograferne har samlet deres interesse om Vejles succestræner. Ja, der har vi det. Der er med Kenneth Bruun, vores producer, tilbage på banen her. Og vi kører som sagt på overtid 4-2 til Vejle. Og det ligner i øjeblikket resultater, der siger 1-0 til FC Aarhus over frem. 1-1, B93 Køge og Esbjerg Vejle 2-4. Og så hedder det Skive frem i Amager 3-4. Så der er der i hvert fald blevet scoret flere steder. Denne søndag eftermiddag, den 17. juni, hvor man afslutter Faxe Kondi divisionen med oprykning til Esbjerg og Vejle og nedrykning til sandsynligvis, som vi har det, Frank Amager, Ølstykke, Birkerød, det vender vi tilbage til. Men dommer Claus Johansen går og kigger på sit ur. Ja, må ikke snart det over. Vi har ham her. Kalle Fasius. Det var Kenneth Knudsen, der lidt for hurtigt gik i position. Men som sagt, vi er ved at gøre klar til præmieoverrækkelse og den helt store jubeltur for Vejle. Michael Hansen ved at komme igen. Finder nummer 14. Brian Fakkenor. Vejle får indkast. Ja, man kan konstatere, at Esbjerg stadig ikke her i anden halvleg har fået spillet til at køre overhovedet. Og det er selvfølgelig både lidt Vejles fortjeneste. Men også at man måske allerede efter første halvleg troede, at den kamp var vundet. Og vi så lige på skærmen, at Ølstykke foran 2-0 mod Horsens, men det betyder ikke så meget. Og den er sluttet. Ølstykke Horsens 2-0. Ølstykke når op på 30 point, men kan ikke hente. Nogen har i øvrigt også den dårligste målscorer. Og så er det, at Claus Johansen kan fløjte af. Og stor tillykke til Vejle. Jeg synes egentlig, hvis vi kigger kampen i dag som hele, så på den anden halvleg som Vejle på stedet, er det helt fortjent. Og vi skal lige en meget hurtig tur ned til Kjeld Bordinggaard. Ja, han står dernede og smiler. Ja,
Kjeld Bordinggaard, det var jo en fantastisk vending, den her kamp lige pludselig to. Hvad har du sagt til dem i pausen? Nej, altså det afgørende, tror jeg, det er, at vi får justeret midtvejs i første halvleg. Jeg ved godt, Esbjerg kommer foran alligevel, men vi trækker Tommy ned fra toppen og ligger Kalefase som en slags fiber på midtbanen. Og der får vi mange flere løse bolde for fat i vores spil. Og vi så boomer sådan i starten af anden halvleg og vender det hele, det er fantastisk. Det var jo simpelthen må være en ønskedrøm for en træner at se den anden halvleg her. Nej, altså som det udvikler sig, så er det helt vidunderligt. Så det Kasper Dalgas leverer i sin sidste kamp for os her, det er bare så vidunderligt. Er det ikke ærgerligt at skabe med ham? Nej, det er jo frygteligt lige nu, men altså, han har gjort et kæmpe stykke arbejde for den klub her. Han er altid velkommen tilbage, og vi ønsker ham held og lykke. Men nu har du jo ødelagt sommerferien for dig selv, fordi nu skal I virkelig til at have arbejdstøjet på i Vejle. Ja, det lever jeg med. Det er positive problemer, som Tommy sagde. Ja, ja. Et rigtig stort tillykke i hvert fald. Og vi skal snart ned til præmieoverrækkelsen til Esbjerg-gutterne, men inden vi kommer så langt, så tror jeg, at vi har fået fat i Esbjergs anfører, Jes Torup. Ip står i hvert fald, Ip Søby står sammen med ham dernede. Og i øjeblikket, der er der en hel rød her af Vejle tilskuere ind over græstæppet. Men vi er klar dernede, og det bliver, inden det bliver Jes Torup, der bliver det Kasper Dalgas. Jes Torup, to hurtige mål. Hvordan oplevede du de to mål? Kasper Dalgas. Undskyld, Kasper Dalgas. Ja, selvfølgelig. Jes Torup spiller for Esbjerg. Kasper, hvordan oplevede du de to mål? Nå, men altså, det er selvfølgelig en forløsning. Vi havde det rimelig svært i første halvleg, må vi sige, hvor de sagde på det hele, ikke også? Og så får vi så en drømmestart på anden halvleg, så det, og så lige, at min sidste kamp for Vejle, og så lave to mål, det kunne ikke være bedre. Men det var din sidste kamp for Vejle. Det var jo ikke noget, der lå i baghovedet, da du scorede de mål. Der sker et eller andet. Nej, det er det ikke. Altså, man spiller kampen som alle andre, ikke også? Men altså, ja, altså det første mål, det er perfekt indlæg, som jeg bare sætter foden på, og så får jeg et klart straffespark, som jeg selv scorer på, og så får vi så lukket til 3-4-1, så det er jo helt vildt. Ja, det er helt vildt. Det er jo mere, end I næsten kunne have drømt om, vi skal inden den her kamp gik i gang. Jamen, det er rigtigt. For nu ved jeg ikke, om vi snakker en måned siden, der havde vi afskrevet alt om, at der var møde i klubben, hvor ja, folk fik at vide, at det kunne ikke blive til noget, fordi vi ikke kom i Superligaen, og nu står vi så her på sidste runde, ikke, og har spillet os i Superligaen, så det er helt vanvittigt. Ja, og netop for en måned siden efter B1913-kampen i Odense, der skrev du kontrakt med OB. Kan det ærge dig lidt nu, at du skal til OB og ikke fortsætte eventyret med Vejle? Nej, jeg har helt afklaret med min situation. Altså, jeg havde bestemt mig for inden også. Hvis der kom noget fra en Superliga-klub, som var fuldtid, så ville jeg tage det. Også af personlige årsager for at prøve noget nyt. Men altså, så få sådan en afsked her med Vejle, det er bare dejligt. Tillykke skal du have. Tak skal du have. Og vi skal lige se her. Kasper Dalgas bringer Vejle foran 2-1 på straffespark, og vi er ved at gøre klar inde på banen her til præmieoverrækkelse til Esbjerg, der suverænt vandt Faxe Kondi divisionen. Og naturligvis skal hyldes for det. Og jeg tror, det er Henning R. Jensen fra DBU, DBU's bestyrelse. Og lad os høre, hvad han siger. Og det er så Henning R. Jensen, der har sagt tillykke til Vejle. Og her har vi så de glade vejlensere og badet i champagne til venstre. Og nu gælder det så Esbjerg-holdet, der har sat sig på førstepladsen i Faxe Kondi divisionen, da vi startede her i foråret, der lå de nummer 4, men med en forrygende forårssæson, stabilitet og godt arbejde i hele klubben, jamen der er det så blevet til en suveræn førsteplads og en særdeles velfortjent oprykning til Superligaen, som vi jo trådte ud af for en sæson siden. Det gælder i øvrigt også Vejle Boldklub. Her er det champagnen, der rystes hos Jan Søngsen, men det er altså Esbjergs anfører, Jes Torup, som skal have pokalen. Og det er Henning R. Jensen Skagen fra DBU's bestyrelse, der har givet pokalen her til Esbjergs fortrinlige anfører, Jes Torup. Jeg tror, det er en vandrepokal, så kan han gå hjem. Men her har vi hele holdet. Martin S. Jensen, ja, der er ikke noget i den. Nej, det kommer nok senere. Det må vi håbe. De har fortjent det i hvert fald, for de har i hvert fald sat deres aftryk på Faxe Kondi divisionen denne sæson.
også, at mens vi hører Jes Torup takke det fantastiske publikum i Esbjerg for sæsonen, så tror jeg også, at vi skal til at melde fra her. John Sivebæk, jeg vil sige tak for mange gode råd og bistand her. Og vi kan jo ikke have noget imod nu her, når kampen er over, at vores gamle klub steg lige lidt op i graderne. Så må vi jo så se, om de kan blive der. Det bliver spændende at følge næste år i Superligaen. Det glæder vi os til. Helt klart, og det kan så også være, at vi får næste år på DK4 kampe i Faxe Kondi-divisionen. Altså i vores næstbedste række, som jo nok ikke kommer til at hedde Faxe Kondi-divisionen. Den kommer jo i hvert fald ikke til at hedde Faxe Kondi-ligaen. Men under alle omstændigheder, så vil vi gerne på DK4 sige mange tak for fint samarbejde med klubberne. Det har været en fornøjelse at være rundt og transmittere fra de forskellige stadionanlæg. 15 kampe har vi transmitteret, og jeg tror, vi har været en 11-12 forskellige steder. Det håber vi, vi kan gentage, også efter sommerferien. Men lad os lige hurtigt gøre status. Esbjerg og Vejle op i Superligaen, fra med Amager, Ølstykke og Birkerød ned i anden division. Og her fra Esbjerg Idrætspark, der er det John Sivebæk og Tommy Troelsen, der siger tak for denne eftermiddag. Fortsat god sommer.